Sensommerens hvepse kan være en plage for mange hus- og haveejere. Dronningen forlader hvepseboet, da det nu er færdigbygget, og boets andre hvepse flyver vildt omkring og bliver mere aggressive. Kim er skadedyrsbekæmper og ekspert i at fjerne hvepsebo. Det er nu, at de sådan flyver hen på en og sætter sig på havebordet og flyver ind i huset, og det kan virke ret ubehageligt. Men inden Kim for alvor kan gå i gang, ifører han sig en specialdragt, så han undgår stik fra de arige hvepse. Og så er der vores støvmaske her. Det er igen for, at vi bliver beskyttet mod den puder. Der er jo gift i den puder, vi anvender. Så lukker man til her. Så. I dag lyder opgaven på at fjerne et bo, som er gemt under gulvbrædderne i en transformerstation. Sådan der. Først danner Kim sig et overblik og fjerner gulvbrædderne, så han bedre kan komme til at sprøjte insektgiften direkte ind i hvepseboet. Nu er du jo godt klædt på til at fjerne hvepse med maske og med det tøj, som skal til. Der er folk, der våger sig ud i selv og forsøger sig med det her. Er det en god idé? Jeg vil sige, at hvis man er sådan lidt bange og lidt hysterisk anlagt, så tror jeg, man skal lade være med det. Også hvis man er allergisk over for sådan et hvepsestik. Der er rimelig tilgængeligt, og jeg går så ind nu og tryksprøjter giften ind i boet. Det der med at prøve med en ukrudtsbrænder eller prøve med diverse gifte, som er ude i skuret, det vil jeg sige, lad være med det. Jeg vil sige, skal man gøre det, jamen så gør det om aftenen, hvor der er ro på i hvepseboet, og så eventuelt gå ud med en sort affaldspose, og så lukke hen omkring boet, og så med en lille knude på, og så tage boet ned, og så ned i skraldespanden. Der kan man godt gøre det, for der er sådan rimelig ro på. Alle de hvepse, som sådan er inde i boet, jamen de dør nu, og dem, der er ude at flyve, de dør sådan kort tid efter. Og der sidder faktisk også nogle stykker på mig, så de er meget aggressive lige nu. Men jeg tror, vi skal måske begynde at trække heroppe af. Men der går lige en 3-4 timers tid, så er boet dødt. Nu har du sikkert fjernet rigtig mange af dem her. Hvad er en af de grældeste eller værste eksempler, du har været ude for? Jamen det var faktisk her for 3 uger siden, hvor vi får et opkald fra en dame, hvor at de har observeret, eller de hører nogle sumlyde inde i deres skunk ved deres soveværelse. Og da vi kommer derud, jamen der er meget, meget lidt plads, og der er helt mørkt, og der skal vi så kravle hen til det her hvepsebo. Og man kan sige, at hvepseboet, jamen det skal vi nok fjerne og bekæmpe det, men det er mere det, at hvepsene bliver aggressive, og man ikke rigtig kan trække sig tilbage, for der var ikke særlig meget plads. Så det var lidt ubehageligt, men sådan er det en gang imellem, og det kan ikke altid være lige nemt og tilgængeligt. Så det var meget spændende.